Det her er en video, der skulle have været ude på kanalen for rigtig mange dage siden. Som I nok har lagt mærke til, så har jeg ikke været mega aktiv her på det seneste. Det kan jeg ikke sidde og komme med tusind forskellige forklaringer for. Det har jeg ikke rigtig tænkt mig i den her video her, fordi det er ikke det, det handler om. Jeg vil bare gerne sige sorry. Det er jeg selvfølgelig ked af, og jeg arbejder på, at vi kan komme stærkt tilbage på den form, jeg egentlig havde førhen. Så vi starter altså ud med 3 gange Elite Rewards i dag, og den allerførste, vi får lov til at åbne, det er altså Yendru. Yendru, han spiller for Clan Ace Boomer. Han har givet mig lov til at åbne sin pakke, han skrev til mig på Twitter. Hey Crash, vil du åbne? Og jeg var sådan, ja, selvfølgelig, hvorfor ikke? Så det er så den allerførste, vi skal åbne igen. Der er 2 mere, vi skal åbne efter det her, så det kommer vi til. Men først og fremmest, skud til Yendru. Tusind tak for at lade mig åbne din rewards, mate. Der er selvfølgelig link til hans Twitter nede i beskrivelsen, hvis jeg til at følge ham. Så lad os bare hoppe direkte ind til det. Og så er vi kommet ind på Yendrus account. Igen, hvis jeg ikke udtaler Yendru rigtigt, I'm sorry Yendru. I hvert fald, vi kan se hans hold her bare lige lynhurtigt går over det, max 30 sekunder. Det er altså ikke for sjovt det hold her. Så du har CR7, du har Mbappé, du har Dembélé og, hvad hedder det, Costa. Generelt hele holdet er faktisk virkelig sådan. Jeg er virkelig stor fan af det faktisk, jeg vil godt lide det. Måske en, altså der er selvfølgelig passive forbedringer, måske en Varane der eller sådan noget der, ja, det må han jo selv om. I hvert fald, vi skal ikke spille mere tid på det her. Vi skal selvfølgelig bare ind og have åbnet packsene. Har selvfølgelig Food Champions Rewards'ne her. Lad os gå ind til det med det samme. Lad os se, det er altså selvfølgelig Elite 3. Super solid placering. Jeg vil gerne, hvad man gerne kunne slutte Elite 3. Jeg tror, jeg vil få nogle gode rewards ud af det. Det er ikke god nok til mig, nøjes med men Kul 3 i stedet for her. Vi kan se, han får 70k. 100k pack. En, hvad hedder det, de her Team of the Week packs. Og selvfølgelig 3 player picks, hvor han kan vælge imellem 5 spillere i alt. Lad os forbinde det. Lad os starte med de 3 player picks. Først og fremmest, hvem har vi her? I hvert fald ikke noget særligt godt. Den bedste her, det er vel nok en Chris Smalling, tænker jeg. Han siger også Smalling her. Ja, det var godt nok trash. Okay, men det gode, det er, det, når man har ramt bunden, så kan det kun gå opad derfra. Det håber jeg i hvert fald, jeg har ret i, når jeg siger det. Der er ikke... Tam Abraham, my guy. Der er selvfølgelig også en Munir ind. Altså, jeg kan stadig godt have det der Tam Abraham-kort i rød, bare fordi, at det er bare et fedt kort. Det er selvfølgelig Tam Abraham, vi tager. Let's go. Jeg er stor fan af Yendru her allerede. Tag ham, og vi har fået en 3-4 fish rated, så måske skal vi lige op og have en... Ja, det giver så ikke mening, en second fish rated til sidst. Lad os se, hvad det bliver til. Der er faktisk en... Der er en sommer. Okay, der er en token her, Saras. Lad os se, hvad den gode Yendru, han siger til det her. Om det bliver en sommer, det gør det, så kan jeg finde. Det er selvfølgelig et højt nok kort. Altid lækker lige at smide i nogle SBC'er, eller hvad man lige har lyst til. Så de 3 player picks. Kunne det være bedre? Ja, kunne det have været meget bedre? Ikke rigtigt. Og så er der selvfølgelig de 2 main picks, som det drejer sig om. Vi har først og fremmest en 100k pack. Lad os hoppe ind i den. Lad os se, hvad det bliver til. I det mindste, måske bare en walkout. Vi får at se. I hvert fald lidt bored. Om det bliver en walkout, det er en walkout. Let's go. Okay. England. Ikke dumt. Angriber. Chelsea. Ja, det er okay. Hey, den tager med på ham altså. Okay. Det var så ham, jeg havde troet, vi ville få i... I Team of the Week-packen, men altså, vi kan allerede få ham nu, altså, hey, så har vi ham, eller han har ham, både tradable og untradable. My guy, tag med at være med nu en gang. Det kan være, der gemmer sig noget andet godt i pakken her faktisk. Der er, oh wow, okay, hey. En blå James Rodriguez, det er faktisk ikke dumt. Udover det, hvad har vi så? Vi har verdens dyreste centerback. Ikke, at det betyder så meget i FIFA. Der ligger en Ilar Mendy igen, en Xhaka også. Ja, okay, det var ikke noget at hurra for, men altså, hey, tag med at være med form og James Rodriguez 85. Altså, det er jo ikke dumt. Og så er vi selvfølgelig kommet til the big one. Premium Team of the Week pakken. 3 kort, 3 informs i alt får man altså garanteret. Og det er selvfølgelig enten en Kyle Walker eller en Timo Werner, vi håber på. Vi kan se her, det er i hvert fald en walkout. Så langt så godt. Og det er spansk. Oh my god, hvad så, Kjær? Skal du lige op og se? Ja, du ved bare, når det er spansk, så der er... Altså, han er faktisk... Det er faktisk, han er højt rated, Luis Alberto. 86 rated. Så det... Spørgsmålet er, om der gemmer sig... Jeg kigger jo som Timo Werner er 86 rated, faktisk. Det finder vi jo så ud af. Det kan være, der ligger noget godt. Hvad siger vi, Kjær? Tror du, der er noget godt i den her pack her? Nope. Hvis du svarer ja, så har du forkert i hvert fald. Kjær, kunne du lade være med at rykke til min mikrofon, tak? Oh well. Ja, det kunne have været meget bedre. Og samtidig har Yendru været så rar ved os lige at lade os åbne en enkelt af de her, eller ikke åbne, men vælge en enkelt af de her plus 86 Food Champions player picks. Så altså, lad os give det et skud. Lad os se, hvad det bliver til.
Jeg har set mange af dem, der har lavet de her, hvor det virkelig bare har været nærmest det rene scam. Så mine forventninger er sgu ikke så høje. Men altså, hey, lad os se, hvad det bliver til. Det kan være, vi får noget fuldstændig vanvittigt her. Lad os komme ind til det. Og det bliver, wow, okay, Hurricane 90 rated, altså. Okay, det er sgu ikke, dumt. Vi kan vælge mellem, ja, Summer, Pjernins, ja, det er okay. Ved du hvad, Kane, 90 rated igen. Lad os dykke, nødvendigvis et godt kort, det ikke sådan kommer ved brug, men altså, i forhold til, hvad jeg har set, folk har fået her, så er det måske ikke så slemt igen. Det næste, vi skal åbne, det er en, I selvfølgelig alle sammen godt kender her på kanalen, hvis I har set nogle videoer før i hvert fald. Det er altså Nikolaj Carlsen, også kendt som Fizz. Han skrev til mig igen, om jeg har lyst til at åbne hans rewards. Jeg åbnede hans rewards for, jeg tror, det var 2 uger siden. Og det gav han mig lov til den her gang igen, og jeg tænkte, altså igen. Det vil jeg sgu egentlig gerne, hvorfor ikke? Altså, jeg har ikke nogen grund til rigtigt at sige nej til det. Så det har jeg så sagt ja til. Igen, der er selvfølgelig link til Fizz's Twitter også nede i beskrivelsen. Han streamer også en gang imellem på Twitch, så I kan også finde hans Twitch-link inde på hans Twitter. Igen, gå ind lige ned og follow ham og gå ind og sige hej fra Krausefyren af. Og så lad os bare hoppe direkte ind i forhåbentlig nogle rigtig gode pakker. Og således er vi selvfølgelig inde på Fizz's account her. Og som altid skal vi lige tage et kig på holdet, bare lige for en god ordens skyld. Hvad så, Kiara? Du kommer bare hver eneste gang, jeg optager. Du er simpelthen så... Uha, du er så sød, så jeg kan ikke være sur på dig, men det er pæssigt her. Vi kan se, jeg er ret decent hold. Tastikken på kassen, Lengle, Varane, Mendy, Nelson, Semedo nede i forsvar. Det er altså ikke for sjovt, at have Benjetta op foran den der. Wow, han gad edderne godt prøve. Pogba, Kante, Mbappé selvfølgelig også, og Neymar, og... Hvad hedder det? Ousmane Dembélé. Det er altså et virkelig decent hold, og det er sådan, jeg føler sådan, de fleste hold faktisk. Det er sådan en mix af mange af de her spillere, at holdene ser ud i år, så ja, han føler selvfølgelig bare metaen. Mere kan man ikke rigtig sige til det. Så er det nu, det gælder. Vi skal selvfølgelig til Food Champions Rewards. Lad os se, hvad det bliver. En Elite 3 til Fizz her. Intet mindre. Det giver selvfølgelig 3 player picks, 1 Premium Team of the Week pick, 100k pick og hele 70.000 coins. Stadigvæk sindssygt mange coins, man får. Vi starter selvfølgelig ud med player picksene først og fremmest. Han kan vælge mellem fem, eller altså han kan vælge 3 spillere ud af 5. Okay, det glem det. Vi hopper bare ind i det. Jeg forvirrer jer mere, end jeg burde der. Hopper ind i den første her, vi får igen. Jeg føler, jeg har sagt det hver gang, Tamir Abraham er kommet frem, men altså, my man. Damn Abraham. Der er selvfølgelig også en Chris Smalling, men der er en mulig en også, men jeg havde helt klart også taget Damn Abraham. Jeg er selvfølgelig også Chelsea-fan, men stadigvæk. 1 ud af 3 done, og den næste her, det bliver, det er første gang, jeg ser Lukaku i de her player picks her. Der er både Lukaku, der er Jan Sommer. Spørgsmålet er, om det ikke bliver en Lukaku der. Ja, det, altså, og så alligevel ikke, fordi, ja, ved du hvad, det ved jeg sgu egentlig ikke rigtigt. Jan Sommers kort er jo nødvendigvis ikke dårligt, men Lukaku ser ikke mega overbevisende ud, faktisk. Men det er selvfølgelig Lukaku, vi tager. Det kan være, man kan bruge ham til et eller andet. Jeg kan ikke rigtig se, hvad. Men hey, hop ind til den sidste her. Skal det være noget godt, vi får den? Nix, det skulle ikke være noget godt. Okay. Jeg havde taget en morning her personligt. Spørgsmålet er, hvad Fizz han siger til det. Han siger faktisk, at Muni er en her. Okay, det er selvfølgelig også den højst rated spiller, kan man sige, så... Ja, måske giver det meget god mening. Det var de 3 player picks. Tammy Abraham, Romelu Lukaku og Mounia ind. Men vi skal selvfølgelig til de pakker, der, hvor der er. Altså, det er der, vi skal slå til. Det er der, man siger, at det er her, de store, tunge drenge skal komme frem på skærmen. Og de bare aldrig rigtig gør. Vi ser, om det sker den her gang her. Starter ud med 100k-pakken. Okay, i hvert fald et board først og fremmest, så langt så godt. Okay, jeg kunne ikke se, om det der blev en walkout faktisk, fordi der var sådan en lille lag, basically. Det kunne godt ligne en David Silva. Hey, 88 rated David Silva, let's go. Så det var faktisk en walkout. Igen, lidt lige der, man kan se, om man kan se, om den venstre lampe, den blinker. Så kom der lag, jeg ved ikke, det kom sikkert også med på optagelsen faktisk. Det må I næsten have kunne se også. Så I kunne heller ikke se det, var. Det bliver faktisk en walkout. 88 rated, det edder med højt. Han er rated David Silva. Det kan jo være, der ligger noget spændende at gemme sig indenunder. Der ligger en Wijnaldum. Jeg ved ikke, hvor meget han går for længere, Wijnaldum, men det er jo ikke et dårligt kort som sådan. Der ligger et Champions League kort også. Måske over noget her. Nej, okay, resten af pakken var ikke så meget hurra for, men altså... Nå ja, okay. Ikke, altså, det er i hvert fald ikke dårligt. Og så er det selvfølgelig blevet tid til Premium Team of the Week pakken her, hvor vi som altid håber på at få enten en Kyle Walker eller en Timo Werner. Og får man den nogensinde? Nok ikke. Det er ikke engang en walkout. Jesus Christ, man. Engels CB. Uff, det bliver en Chris Smalling. God damn. Yikes. Når du får en Team of the Week pick, og det ikke engang bliver en walkout, så ved du, det er trash. Så ved du, det er
vanvittigt trash. Og det værste er, man kan ikke blive baitet af den, fordi når man ser engelsk flag, så vil man selvfølgelig tænke Walker. Men når det ikke er Walkout, så ved du bare, at det ikke er Walker. Så wow, hold da op. Det var trash. Og resten af pakken ligger der Lodero og Fabra. Ja, det var ikke så godt. Og den allersidste, vi skal åbne for, det er altså en, der hedder Pøven67 på Twitter. Hans rigtige navn er Patrick, og han var også bare en, der skrev til mig over Twitter meget tilfældigt. Bare sådan, hey, har du stået med min rewards? Og igen, jeg får faktisk mange henvendelser med det generelt. Den eneste grund til, at jeg siger nej nogle gange til folk, det er, hvis jeg har fået for mange henvendelser. Ham her, han var hurtigt ude, og jeg tænkte igen, altså selvfølgelig vil jeg da gerne hjælpe med at åbne hans rewards, så kan vi forhåbentlig få noget godt content til kanalen. Og han repræsenterer faktisk også, hvad hedder det, Hobro i Rookie Ligaen, som I nok har hørt om, hvis I følger med i Super Ligaen. Så det er selvfølgelig også en, der har nogle høje ambitioner om at opnå noget inden for FIFA-verdenen. Sidst men ikke mindst, så er der selvfølgelig også link til hans Twitter ned i beskrivelsen. Så igen, gør mig endelig den tjeneste at gå ind og følge ham på Twitter. Det vil både ham og jeg sætte utrolig stor pris på. Og som vi selvfølgelig altid gør, så viser vi jo lige holdet frem. Her. Først og fremmest igen, men vi kan bare se, det er det samme ting, der går igen og igen, I ved, Sissoko og Mendy, Varane, en eller anden kombination af, du ved, Mendy, Varane, eller en La Liga forsvar af en art. Linker altså op til Messi op på højre kanten, virkelig, virkelig lækkert at se det. Kører Hazard på venstre kanten også selvfølgelig, har altså faktisk Johan Cruyff på CM der, eller ja, bruger ham så nok ikke på CM game, det håber jeg da ikke for ham. Hvad hedder det, også et sindssygt godt kort, han har sig. Har selvfølgelig Wijnaldum og også en Lucas Moura på holdet, så det er jo ikke så forfærdeligt skidt igen, det hold der. Fik I lige der 3, får 3 player picks, premium team of the week pick, 100 kopæk og 70 kopæk. Det har selvfølgelig sjovt nok ikke ændret sig, siden jeg for meget kort tid siden lige åbnede lige de 3 rewards, så ja, vi hopper ind i det her. Vi starter selvfølgelig med player picksene, og igen, altså det man kan få i den her uge her, der, det er bare så trash, altså det er helt vildt. Prøv at se det der legit. 4 featurette costage er langt den bedste, og selv det er bare trash. Det er selvfølgelig ham, vi vælger. Hopper videre til den næste spiller her. Come on, yay. 6 fish rated Luis Alberto. Okay, det var det mindste højt, vi spillede den her gang. 3-4 fish rated. Sådan 6 fish rated også. Det er fremskridt. Det er stadig trash. Det bliver Luis Alberto. Det må nok primært være bare, så man har en spiller, man kan fyre ind i nogle SBC's, hvis man skal bruge en høj rating på et tidspunkt. Og det kan jeg overhovedet ikke klandre ham for i hvert fald. Har den sidste her. Og, oh my god, dude, for satan. Når jeg ser det her, ikke også, så er jeg fandme glad for, at jeg ikke sad og grindede mig til sådan 15 wins sidste weekend. Fordi hvis det var det her, jeg havde fået for det. God damn, og my man, han har siddet og grindet til lige det 3 endda. Puha. Det er selvfølgelig Munain, vi tager, eller han tager, I ved hvad jeg mener. Gemmer det i klubben, og så skal vi altså til packsene. Starter ud med 100k-packen. I hvert fald et board. Hold da op, de der what? Hvorfor var de så store, de der lys der? Hvad skete der lige? Okay, det bliver sådan, kan sige, sorry, det der lys der. Det gik fuldstændig amok. Det har jeg godt nok aldrig set, for det plejer at være sådan meget små. Det var bare sådan, bum, de... Ja, jeg ved ikke, hvordan jeg skal beskrive det. Det så helt vildt mærkeligt ud, det der. Det fik mig næsten mere hype, end det burde. Oh well, for kan sige, yes, for... Nej, meget tipkort skulle ikke rigtig få noget. Rogani, Champions League, ellers ikke noget specielt overhovedet. Så er det godt, at vi lige kan step it up med en premium Team of the Week pakke her til sidst. Igen, som altid, er det en Timo Werner eller en Kyle Walker, vi håber på. Ikke noget held endnu. Det er heldigvis en walkout. Okay, det er Schweiz. Ah, det er Jens Sommer. God damn. 86 rated. Kan vi videre om? Se igen. Jeg ville ønske, at hvis faktisk var højt rated Kyle Walker og Werner var. Fordi så kunne jeg jo faktisk vide, om de måske kunne ligge indenunder en Jens Sommer. Det får vi at se. Lad os hoppe videre. Lad os se, hvem er de 2 resterende spillere. Det kan være, det er noget decent. Og det var det så bare ikke rigtigt. Det er jo Pedro og en Muniain. Ikke det bedste. Og det var altså det for de her rewards her. Ja, det kunne have været meget bedre, og så alligevel ikke, fordi... Altså, I tog det Team of the Week. Altså, det er fucking trash. Altså, chancen for at få noget godt er så lav. Så et eller andet sted, så synes jeg sgu egentlig, at det var meget fornuftigt et eller andet sted. Det er ikke fordi, at... Altså, det er sådan lidt... Altså, hvad har man forventet et eller andet sted, ikke? Så ja, jeg ved sgu ikke rigtigt. Jeg synes, det var fint nok. I hvert fald endnu en gang, tusind tak til alle de 3, der har lavet mig åbne deres rewards. Der er, som sagt, selvfølgelig link til dem nede i, hvad hedder det, beskrivelsen. Link til deres Twitter i hvert fald. Og gør mig endelig den tjeneste at gå ind og smide dem et follow. Det vil vi begge to sætte utrolig stor pris på. Udover det, så er der altså ikke mere at sige end tusind tak, fordi alle som alle sammen, hvis I har nyt videoen, så glem endelig ikke at gå ned og smide et like på den. Subscribe til mere. Og vi ses.